spændende. Jeg kan godt lide, I går bare den vej, jeg går den modsatte vej. Jeg havde ikke set dem. Nå, vi skal væk. Hvad med vi så? Ja, det var sådan. Nej. Oh, fuck. Kom. Nå, nåede jeg at bruge mit R, eller hvad? Nej, det gjorde jeg selvfølgelig ikke. Bare rolig, Martin. Det skal nok gå. Det er slet ikke, fordi han trækker dig hen til sig, og så bruger dig som boksebold. Nej, hvordan går jeg få fat i mig? Det var det, jeg sagde. Det har han gjort ved mig så mange gange. Så jeg vil blive sådan en blå lille fisk. Men det var jeg så i forvejen, så. Never mind. Tiny. Stop. Nej, du hjælper ikke en skid. I'm sorry, fuckers. Ja, så kommer han bare til sidst, mand. Oh my god. Jamen, jeg gik en omvej. Det er så grund til, at vi ikke kan lide at spille med Hans. Bang! Kom så! Yes! Godt, du ikke skød hende, Martin. Det er jeg glad for nu. Hvorfor stiller han så mange svampe hen? Det pisser mig af. Ja. Go minions, go minions, go minions. Gå vores. Gå. Nå, okay, Minions er i gang med at smadre over deres tower. Ej, nu går de efter Minions, så skal de jo ikke. Så må man ned og hjælpe dem. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men I må også gerne skrive i kommentaren, hvem jeres yndlingschamp er. Hvis I altså vil. Det mener du sagde i sidste video. Det ved jeg ikke. Kan ikke huske det. Skal vi tage dem? Nu. Nej, fordi er der alle tre Hans, din helgen. Nå, de var der alle tre. Jamen, så gider jeg ikke. Så Jo, gider jeg nu er bare han der. ikke. Hallo, nu er han der også. Kom nu, Robert der også. Kom til Annie i stedet. Nå. Epic fail. Yes, jeg fik. Jeg kan ikke lide Beach Crank. Jamen bare Hans, bliver der den så der- til tower, eller gå op og til tower. Jeg er ligeglad, hvor det er til Så tower. den er hans. Nå. Så tror jeg, jeg gør sådan her. Jeg er lige til at starte med, så er jeg sikker på, at jeg kan nå den. Nej. Bang! Nej, jeg griner, hvis du ikke havde fået den. Tænk bare. Bare sådan lige den aller sidste, man mangler, mand. Og det kunne være nederen. Jeg så taber hjælp, hva'? Yes, everyday. Nej, vi taber ikke, vi fører faktisk. Fordi jeg ikke skadet vores tower så meget, som vi har skadet deres, men de fører kommer lige med 2 kills. Så. Det er ikke mig. Nej, det er ikke mig. Det er ikke mig. Ding. Jeg hader Timo. Hvis I nogensinde Nej, overvejer at ikke købe... det. Hallo, alle der med, hvis I nogensinde overvejer at købe Timo, så lad være. For i sidste ende vil I blive reportet for at købe ham. Ja, det gjorde jeg så en gang. Jeg ikke også. Kun én. Ja, jeg tror da, det kun det var en, men jeg ved Hjælp. selvfølgelig. Det er godt, vi hjælper Robert. Kom vi går bort. Så kan man nok tage. De går bare kun efter Robert. Yes, jeg fik den! Jeg fik den! Hvordan den skiller fisken går sammen med den epic. Så sådan. Nej, jeg fik ikke den store minion alligevel. Lol, jeg fik den! Fordi jeg Hans, prøv lige at gå op der, og så prøv lige at gå slag. Ja, lige gå ind i. Nej, så går jeg ind i svampen. Nej. Annie fik dobbelt kill, det var bare cool. Det kører det her.
Yes, everyday. Martin, Det er sjovt. Den eneste gang, jeg rigtig deler reporter ud, ikke? Og det var til en svensker, ikke? Og så er det til mine venner. Hey. Det her game, du må gerne slutte på et lige tal, for så er det meget nemt at dele op i 2 episoder. Eller 2 afsnit. Det slutter på 76, Martin. Hvad vil du så gøre? Ja, så er det også et lige tal. Det er sgu egentlig. Hey! Hvad er det, du har skrevet i chatten? Først øje på det lige nu. Prik, Hans. Nej, der var 4 prikker. Det var det, jeg mente. Prik. Jeg tror, det står for... Ingen hjælp, ingen... Ej, det er også lige meget. Fishring. Nå, det var en. Så har vi dem kraftet med de niggers der. Har han stikker af? Ej, jeg nåede ikke. Kom, vi går bort til tower. Nej, han stod recall. recall. Jeg kan godt se en kæmpe fish. Ja, så bare spil med Lulu. Ja. Et skud. Så fører vi. Minions. Bare i alt andet end kills. Og hvad så? Bare vi vinder. Yeah. Du ved godt, der er svampe herinde. Så alle dem, der er derude, I behøver ikke sige, at jeg er dum og gå ind i svampene, for jeg vidste godt, de var derinde. Yep, det var fordi, han godt ville prøve sit lifestyle, jo. Yep. Vi må godt vinde den her kamp. Må vi? Ikke? Nej, jeg har ikke med ulti. Altså nu er jeg sikker på at få jer stille. Går vi ikke. Den der Annie, der hun gør så rimelig nas. I know. Vi kan ikke tage den, dreng. Nej, jeg flygter. Nej, hvor går jeg som? Ej, prøv lige at se. Martin, han er verdens bedste teammate. Så efter det der, ikke også, så kommer han der prøvede at KS ham. Ja, han er sådan en endnu bedre teammate. Hjælper sine teammates. Jeg var sgu da ved at dø, mand. Jeg måtte jo gå. Eller, måske måtte jeg ikke. Ser det måske lidt dumt ud, at der er ild i mig af en fisk eller sådan noget. Nå, lige meget. Jeg skulle lade være med at købe den. Hvorfor? Fordi det ser dumt ud. En fisk, der er ild i, det giver ikke nogen mening. Men jeg giver heller ikke nogen mening. Nå, never mind. Den minion der, den kan jeg ikke lide. Jeg har en idé. Jeg har en god idé. Yeah. Og I dem, der ser med derude, I kan også godt skrive nogle spil, I vil se, hvis vi altså har spillene. Spil Martin ikke har. Ja, I må gerne skrive en masse spil, for jeg har en masse spil. Der er ikke så mange spil, jeg ikke har. Jeg tror lige, at jeg går en tur. Hvad vil nemlig godt have en lure? Bang! For jeg vil gerne have en lure. Bang! Okay, det her game, der prøver vi på at... Det var en lure på første sekund. I det her game, så prøver vi bare på at feed sindssygt meget, men vi skal alligevel vinde. Er I med på det, drenge? Er det ikke det, vi gør? Jo. Det ved jeg godt, I går. Ja, det ved jeg godt, men er det ikke det, vi gør allerede nu? Never mind. Jeg må ikke slå mig ihjel, Martin, nu må vi. Og så kan I så høre grund til, at han som får 02 i dansk og engelsk og matematik og de fag der. Det har I grunden der. Hey, jeg fik faktisk 4 i matematik. Jern, han må have været på stoffer den dag. Helst at sige. Så kan vi lave den, Jan. Sikke nogle venner, man har. Ja. Det vil Venner, hvad snakker jeg om? Fjender, det burde jeg ellers sige. Hvad fjender vi har. Au. Jesus, jeg gik også ind i en svamp, vi gik ind på sammen. Au. Det var bare ved.
han har lige sat flere, har jeg lige set. Vi elsker Du må svampe. Ja, Du må ikke gå op der. Jo, Everyday. jeg skal lige have noget liv, jeg har lifestyle. Så jeg kan ikke lige hjælpe Nej, jer, Hans hvis... er her. Hans. Nå, der. Pas på, at de kommer op og tager jer lige om lidt. Jamen, det er også lige det. Det er bare ligesom... Vi vil bare lige prøve dem af. Vi vil lige prøve deres reflekser. Bang! Tak, Så starter I ud med at gå ind i en svamp. Så flasher du væk. Tilbage. Nej, tilbage. Kan Huey tilbage 2 gange? Det ved jeg ikke. Eller var det bare på grund af, at jeg brugte sit der, så jeg fløj op i luft? Nederen. Hvad var det, du lige brugte der? Hvorfor er jeg i gang med at købe Sanguine's Blade 2 gange? Jeg er skadesygt. Ej, så skal jeg bare dem alle sammen ned. Hvor er I ændringen? Ja, jeg er død. Typisk. Så jeg er derhjemme, Martin. Typisk. 3 gange typisk. Dræb den bjørn, jeg kan ikke lide den. Ja. Fuck it, man. Fuck it, John. Nej, forkerte. Ham der. Nå, ham. Jeg kan lide, du bruger bare lidt nul til at holde dig i liv. Jamen mig. Så meget minions heller ikke. Nej, Hans, du fortsætter med at angribe op top. Nå, okay. Hund. Gratis kill til mig igen, jeg så ikke få en strip. Den samme ting om modstanderen er gratis. En fisk, der er dum nok til at købe en kapsel, der er i lige om. Ja. En gratis kill. Okay, måske ikke alligevel. Oh my god. Jeg gider ikke hjælpe ham. Skal jeg komme over og vise dig, hvordan du spiller? Det gad jeg godt se. Jeg gad godt se dig tage sådan Timo i en one-on-one. Ja, jeg skulle også lige skade dig Moko meget ned. Var det ikke spil af jer? Eller? Måske ikke alligevel. Det ved jeg ikke. Det kommer an på, om du får hende. For hende, Timo og en dreng, den her hjerne. Nå, never mind. Vi kalder ham med det her. Det er det samme med Hans, vi jo heller ikke med. Hey, hey! Det var ikke sjovt. Take it easy. Nå. Han var ikke helt med på din idé. Nej, det var godt. Støj. Kom så, Hans. Tag ham så. Nej! Hvordan kunne det ske? Nej! Nej! Take it easy. Hey, lige Martin mere. Du får bare ikke nogen minions. Jeg har fået... Ja, jeg fik 3 på grund af mig. Yes, jeg fik den store. Killstealer jo nu også minions. Ja, Mm. en minion-stealer. Yes, min minions er lige skadet så langt ned. Yes! Godt, Martin kunne ikke nå det. Jeg går lige derned. Martin, hyg dig deroppe. Hold nu op, man. Hjælp mig nu med... Ja, bare gå derned. Ja, bitcoin er der. Nej, vel, Annie var der også. Så går du derop til tower igen. Hvad laver de? Står de FK Der er begge ikke to? hævetøren. Nej, lad være, de kommer. Der er bare være pis. Au. Din fede faggot. Prøv at se, hvor meget jeg skal have ned alligevel. Og jeg skal have meget ned. Guys, hvis jeg nu siger, at jeg skal spise, ikke? Og hvad siger jeg så? Buksevand morgen. Ja, men så Ja. har du ikke noget liv. Jo. Jeg siger, det er rimelig nederen. Ja, det siger jeg så også. Men ja, Jeg bare kan gå ikke ned. gøre Han er noget bare gå ved ned. det. Bare spis, men spis hurtigt. Ja. Hurtigt æder. Hmm. Godt så.
Er han recallet? Ja. Godt. Det er så det, der kan ske nogle gange. Bare det til dem, der ser med. Det kan godt ske nogle gange, at han skal ud og spise eller sådan noget. Hvem er det, der skaber den der vandpøl? Det er Hans, når han pisser. Pas på, Robert, de kommer alle sammen op til dig. De er oppe i mig. Ikke lige noget nakke hæve sådan. Jeg er så død I bagefter. am unstoppable. Stånd ham. Og så fortsæt med nakken hæve sådan. Kom så. Ja, tak. Det er den glæde, jeg vil se mine medspillere. Ja, selvmord. Du er så også en dame, så det er klart. Hey, sparer du op til Infinity Jets nu? Det ved jeg ikke. Ja, det gør jeg vist. Altså BF. Ej, du skulle købe den der, range Ole. Altså, det vil sige med, hvis I synes, vi er mærkelige, og det er vi ikke. Vi er jo meget anderledes normalt. Det er bare fordi, vi er mega nervøse, når vi står op her. Helt klart, jo. Mega nervøs, ja. Se den her svamp. Nå. Er der en god grund til, at du sidder og fortæller om en svamp? Jeg kan bare ikke lide dem. Lad os bare sige det på den måde, Robert. Okay, gå op i top. Op og nakke minions. Push. I'm on my way. One. Oh, shitty. Okay, vi nakker hende sammen lige snart jeg kommer. Nej, bitch. Er på Men lige så snart jeg kommer, yeah. Jeg skal lige have noget liv igen, så jeg nakker lidt hjemme hernede. Kommentar. Nej, bare løb. Vi kan ikke tage noget. Jeg kom bot. Kom med bot. Kom bot sammen med mig. Jo, vi står. Nej, vi troller den. Kom. Det er sikkert nok, der er svampe hele vejen dernede. Ja, jeg tænkte bare, at vi rammer mindst en svamp på. Nakken. Sådan at du kan være til de andre, hvis de kommer. Ja. Men det gør de ikke. Kom. Hurtigt. Ja. Nej, de prøver at storme os. Ja, det ved jeg godt, men de er noget længere op end dem. Nej, det er recall. Lige meget, vi kan nå nakke hele lort. Jeg er altså vel en invitor. Og den anden. Ja, hvis vi er heldige. Nej, Timo han kommer der. Det er snart, de har taget den. Okay. Så kommer Hans bare tilbage, så står der victory på en skærm. Yep. Han prøver så at lokke. Yes, jeg får ham. Yes, jeg fik ham. Kom nu, Robert. Robert, vis mig dine skills. Robert, det var ikke de skills, jeg ledede efter. Det er godt, Robert. Det er godt, det der. Yes. Nå, YouTube. Tak fordi I gad se med. Vi ses.